Så det er den unge frøken. Ja. Det var pænt af dem at komme. Jeg er glad for endelig at få hils på dem. Det er min ære, fru. Kom de med mig? Det er en samtale kun mellem os kvinder. Klip dem af, så doktoren kan undersøge dem. Alle og enhver kan jo fortælle min søn, at hun er gravid. Ikke sandt? Jo. Bare benklæerne. De må da vide, hvordan det er. 世界が恐れ絶賛した問題作第一次大戦後のデンマーク人々は貧困にあえいでいた Vi har modtaget deres brev, hvor de anmoder om enkestøtte. Uden deres mands dødsattest kan jeg desværre ikke imødekomme deres anmodning. En mand forsvinder ikke bare. Karoline? Hvem er det? Jeg er hendes mand. Har du været? Så jeg har fået et nyt liv. Om forladelse. Verden er et frygteligt sted. Men vi bliver nødt til at tro på, at det ikke er sådan. Hvorfor skulle de hjælpe? Hvem skulle ellers gøre det? Hvad gjorde du med dit barn? ガール